Tindra har været i træning her på Gravborg de sidste 6 uger, og trods at hun ikke er en helt ung hund, så har det været en stor fornøjelse. Hun går rigtig fint ude i terrænet, hun revierer flot på marken, og hun er lydig og fin at arbejde med. Her er hun ude på nogle store arealer, hvor hun rigtig kan få lov at strække ud, og trods det, så kommer hun ind og holder god kontakt. Hun er en nem hund at arbejde med, men skal man have det fulde udbytte af hende, så skal man selvfølgelig holde dressuren ved lige. Her får hun føling med fugl. Hun får stand først og strammer lige lidt op, og så bliver hun helt sikker. Sådan. Og hun holder standen fint. Hun er god til at finde fugle, og hun får lige lov at vente, til vi er klar og fotografen er klar. Hun skal selvfølgelig vendes til at vente. Og så lader vi hende rejse. Hun rejste, og Anders kunne ikke se noget på den anden side af busken, så han skulle frem for at kigge, men hun sidder pænt, hvor hun skal. Og det Anders er mest interesseret i nu, det er at se, hvor fuglen fløj hen. For han skulle gerne bruge den igen. Tindra har arbejdet i mange forskellige terræner. Her er det en mindre mark med højt græs. Hun sætter sig på afstand på lang fløj, som hun skal, så går hun videre. På denne mark og skov, der går der får, og dem er hun ligeglad med. Hun jobber videre. Fårene interesserer hende ikke. Hun er vant til, at hun ikke må gå i nærheden af dem, så hun vender pænt, når fårene begynder at røre på sig. Apportering er hun meget glad for. Her apporterer hun en fasan i det høje græs. Hun har lidt svært ved at få fat i den. Men så kommer hun ind. Og hun afleverer siddende, for det har vi trænet hende i. Vi bytter altid med godtebider for at bevare hendes arbejdsglæde. Det er tørtræning, og det er ikke så interessant for en hund i den alder. Så derfor må vi gøre lidt for at gøre hende glad for at arbejde. Her kommer hun ind med en tung kaninskinslomme i fuld spring og afleverer også den. Hun skal trænes cirka 10 minutter dagligt, hvis man skal have det fulde udbytte ud af hende. Og så har man til gengæld en fantastisk dejlig jagthund med et virkelig godt temperament. Hun er nem at have både ude og inde. Så bliver der lavet en markering til hende på cirka 8 meter. Hun bliver liggende, og hun venter indtil vi kommer ind til hende. Som før sagt, så er hun virkelig fin at jobbe med, og hun apporterer med fuld tryk. Så bliver hun sendt ud, og hun har bemærket præcis, hvor fasanen faldt. Så hun henter den direkte ind og sætter sig. Når de færdes rundt i terrænet, så går hun pænt med, fri ved fod, uden line. Og som man kan se, så har hun et godt temperament. Hun lover altid med halen.